Nå, Ilse, jeg er jo sindssygt glad, fordi at du har inviteret mig heroppe i dit utrolig smukke, lyse showroom heroppe i Nordsjælland. Ja. Og vi skal jo tale om dit univers, men også især dine solprodukter. Men Ilse, kan du ikke starte med at fortælle lidt mere om den her fantastiske rejse, du har været på? Fordi det har jo ikke altid kun handlet om solprodukter. Nej, det har det heller ikke, og det har heller ikke altid handlet om gummistøvler. Nej. Men næsten i mange år, 20 år. Ja, okay. En rejse, der er startet helt fra scratch, hvor jeg lavede nogle små sandaler og synes, det var interessant. Der har altid været noget købmand i mig, så jeg elsker det der med at skabe og lave nogle ting. Det synes jeg er rigtig sjovt. Og så kom jeg lige på den part af mit liv, og jeg synes, det kunne være sjovt at lave nogle sko og nogle små klipklapper og nogle sandaler. Så det startede jeg faktisk med, og en lille butik i Hornbæk på 31 kvadratmeter, hvor jeg satte 5 par espadrilles ud i vinduet i gul, orange og grøn. Og sådan noget. Det var bare sådan nogle smukke farver i det der helt hvide, creme podie. Og så tænkte jeg, skal jeg ikke have mere i butik, men det kan man jo ikke leve af på det. Og det voksede så, og det er jo gået godt. Så nu er der jo mange ting inde under mit univers, ja, altså det, jeg er mest kendt for, er nok outerwear, regntøj, gummistøvler og min tulip, altså min skokollektion, ikke? Og mine kjoler. Ikke? Ja. Og så byggede jeg et spa, og det gjorde jeg for 7 år siden, og i Hornbæk, som hedder Kurbade. Og det er lækkert. Ja, det er et rigtig dejligt sted. og det var en kæmpe spændende proces at bygge det der, som jeg var med i helt, da vi gravede grunden ud. Men at få lov at indrette det i de farver, som jeg godt kan lide, og ikke lave det som en hule, men lave det lækkert, så det bare bliver lækkert i farverne. Ja. Og der spurgte alle mine kunder, fordi at, om jeg så skulle have min egen beauty line i mit spa, og det skulle jeg selvfølgelig. Ja. Det har så udviklet sig til, at vi lavede en stor kollektion på beauty til Kurbade. Ja, okay. Og så begyndte kunderne at spørge, om de kunne få lov at købe det i butikker, eller hvor man kunne få det fra, fordi det viste sig faktisk, at jeg havde været rigtig heldig at lave et rigtig godt produkt, eller nogle gode produkter. Og det gjorde vi så, og det er så resultatet af, at vi to sidder sammen i dag, fordi vi har blandt andet lavet en solserie oven i den produktserie, vi lavede til spadet. Ja. Så ja, det udviklede sig. Det var ikke lige det, jeg troede, jeg skulle lave for 10 år siden. Nej, lige præcis. Nå, men det er jo sindssygt spændende. Ja. Og netop din solserie, den er jo allerede anmeldt inde på My Beauty Guide-appen, så brugerne kender jo i hvert fald til den. Ja. Men jeg synes, vi skal tale en lille smule mere om det, fordi at den er jo faktisk vegansk, Ilse. Ja. Men kan du ikke prøve kort at gennemgå de forskellige produkter, som der findes i serien? Jo. Vi har en olie her, en sololie, som er på spray, som er faktor 30 og faktor 15. Og det er der nogle mennesker, der godt kan lide. De kan godt lide sådan, at det skinner sådan lidt. Men der, sololie. Men sololie, det er smag og behag. Ja. Og jeg synes også, jeg elsker også noget, man ser lidt pænt ud i huden, når man det giver altså også en eller anden smuk shininess. Dufter altså godt. Ja. Ej, jeg skal også lige prøve den. Ja, den dufter virkelig godt. Prøv den igen. Ja, den er rigtig god. Og der er også en god pumpe på. Ja, det er den der spreder det flot. Ja. Det er altså også ret vigtigt. Og den eksisterer i 15 og i 30 på de her. Og så er der selvfølgelig den smørbare sololie her, som vi har, som er i 30 og i 15. Og det, altså, selve konsistensen i den, og nu tillader jeg mig lige at tage låget af, fordi de slet ikke er brugt. Men jeg kan prøve på dig. Ja, det bliver jeg. Får du lige noget her? Ej, den er også meget rig. Ja, og den er nemlig rig i kvaliteten, og den er lækker at smøre på. Og jeg kan altså godt lide, at man ikke bliver helt hvid, efter man har stået 10 minutter og smurt sig ind i sololie. Præcis. Altså, jeg gør i hvert fald ikke. Nej, jeg gør heller ikke. og man stadigvæk lige bevarer den der glød, for man vil jo gerne se lidt pænt ud, når man, udover den skal beskytte mod sol, så vil man også gerne se lidt pænt ud. Jeg hader selv den der fornemmelse af, at man er smurt sig ind i sololie, og så er man faktisk helt hvid, når man så er færdig med at smøre sig ind. Men den er dejlig smørbar at komme på huden, og den er god, og folk er glade for den. Ja. Dufter godt. Ja, hvad dufter den? Den har bare den der, når man laver duftet, om det er til parfume, eller det er til min håndcreme og alt muligt andet, så betyder det rigtig meget for mig, at det ikke er noget, der er kvalmt. Ja. Jeg kan godt lide det, altså, hvor vi er henne i det der friske duft, univers. Så man bliver opløftet. Ja. Men den er også vandfast, Ilse, ikke? Ja, ja, det er den. Det er produceret i Danmark. Alt sammen er lavet i Danmark. Ja. Og det er recycled emballage, som der er i også. Ja. Hvor der er sådan noget sukker, der indgår sukker faktisk i emballagen, så det er let opløseligt. En god ting, især i de her tider. Alle vil gerne have noget, der er recycled og
Præcis. Så, og det er det i hvert fald. Men Ilse, hvis vi skal hoppe lidt tilbage også til ingredienserne, også når vi kigger på dansk ansigtet, ja. Så ved jeg også, at du har den her forkærlighed for, ja, netop dansk kvalitet og ingredienser. Og du har faktisk proppet noget dansk, noget fra Hornbæk i produkterne. Ja. Og det er jo det, jeg synes, der er, altså det elsker jeg jo at arbejde med, det er at bruge noget for det univers, jeg befinder mig i, som det livsstilsfirma er, og jeg bor i Hornbæk. Så jeg prøver altid at koble tingene ind i mine produkter, uanset om det er det ene eller det andet. Og her havde jeg en kæmpe mulighed for at gøre det med min solcreme, netop at putte tang i. Og vi har puttet noget i, der hedder fokustang, og det vil jeg lige vise et lille billede af, så man kan se, hvad der er for noget, for det ligger faktisk ned på stranden. Så vi kan gå ned og finde det ned på stranden? Det kan man. Cool. Ja. Altså, og det ser sådan her ud. Ja, okay. Det er sådan noget bælgetang, hvis man kan sige det sådan på dansk. Man kan se, at de har de der små bobler. Ah. Men der er jo nogen, der påstår, at livet det starter fra tang. At de små korn, der kommer ned på sandbunden, som får lov at spire med det grønne blad, der kommer op, at det er der, livet starter. Men det er der nok mange meninger om, tror jeg. Men det er en sød historie i hvert fald. Ja, men det, der er fantastisk med tang, det er jo ligesom, når man ser det ligge på en sten, og vandet, der trækker sig tidevand, og så kommer tilbage igen, så har det faktisk ligget på en sten, tang, hele dagen i banesol, og tørrer fuldstændig ud. Præcis. Og så kommer vandet tilbage, og så lever tangen alligevel. Alle de små fine korn, der er inde i det små babytang, der ligger inde i de her. Men det er utrolig evne, det har til at overleve i så stærk en sol. Og det er jo derfor, at jeg har puttet det i min solcremer. Ja, det er klart. Og det har jeg forhørt mig om, der sidder nogle dygtige piger ude på Teknologisk Institut, om, som inden vi startede det her med, hvad kan tang og hvad kan tang ikke. Men det har en utrolig beskyttelsesevne, og den har vi puttet i solcremeren. Okay, det er virkelig cool og også spændende at se det et eller andet sted. Ja. Fordi tang er jo også hypet, både inden for madvarer, kosttilskud og alt sådan noget. Kosttilskud, medicin, alle, der bliver forsket utrolig meget med tangting også på det. Og så min drøm er faktisk at lave et tangraffinaderi. Ja. Og det skal ligge heroppe også? Og det skal ligge heroppe også. Og det håber jeg på, at jeg kan komme i gang med i hvert fald næste år. Og hvis det lykkes at lave det her tangraffinaderi, så kan man faktisk udvinde for det her tang ting, som man bruger i mine cremer til at stive cremerne med. Okay. På det, så det kunne være ret interessant. Så det arbejder jeg lidt med. Ja. Det er spændende. Meget spændende, Ilse. Ja. Vi glæder os selvfølgelig den rejse også i hvert fald. Ansigtscremerne, også i 15 og 30, rigtig, rigtig gode og samme smørbar, altså gode smørbarhed at komme på huden. Folk er også glade for dem her, og jeg synes, de virker, og de beskytter godt mod huden. Ja. Men når jeg kommer til det her, det er min baby. Det er simpelthen aftersunden, fordi aftersunden er virkelig fantastisk. Ja. Og det er jo sjovt, at man selv skal sidde og sige det til sådan en optagelse, som vi to sidder og laver i dag. Men jeg mener det fra hjertet. Ja. Det er en fantastisk aftersun. For det første, fantastisk duft at lykkes mig at lave af renhed. Og ud over det, så er den beskyttende. Og jeg har selv brændt mig på damp. Og det var egentlig ikke på sol, hvor jeg fik mærker, der var her. Og jeg gjorde det samme på den anden arm. Den ene puttede jeg solcreme på, altså aftersunden på her, og den anden gjorde jeg ikke. Altså her kan du ikke se det, her kan du se, at det ikke fjerner sig. Hold da op. Alle venner, jeg har, også som er lyse i huden, som bruger det her, når de spiller golf, eller de har været på badeferie, er så glade for den her aftersun. Okay. Selv på nogle hospitaler ved jeg, at de har været rigtig glade for den, hvor der har været noget med brandsår. Okay. Jeg har kun super, super god feedback på den her aftersun. Ja. Den eneste ting, der er ved den her, det er, at den har jeg ikke lavet vegansk endnu, og det er der en helt speciel grund til. Hvorfor? Jeg tør ikke. Fordi at den, jeg har prøven og det hele, og det er et olieskift, men jeg ved ikke, om jeg tør, fordi kender du det, når man har lavet noget, som folk er så glade for, og det fungerer, og det beskytter virkelig, og man har altså folk, der har været rigtig forbrændte og røde, om det er på ryggen eller hvor det er, der har brugt den, har ikke haft noget dagen efter, så det er jo ret fantastisk. Okay. Og derfor er jeg så bange for, at tænke ting, hvis jeg går ind og ændrer på den opskrift, jeg nu har fået lavet her, om det så vil have den samme virkning. Præcis. Så det må jo forbrugeren give mig tid til lige at tage. Det må forbrugeren prøve den. Ja, den er virkelig lækker at smøre på. Ej, den er sådan souffléagtig nærmest. Ja, så det, det er jo... så må forbrugeren vente lidt til at få testet, om virkningen stadigvæk er den samme. Den er virkelig skøn men den konsistens. Er, hold så dejligt. Ja. Det er ligesom at putte flødeskum på. Ja, det er det nemlig. Ja. Gud, og så en frisk, lækker, behagelig duft. Og så ikke noget, der er tungt og kvalm på det.
Og det skal heller ikke overdøve, når man putter det her på, din parfume eller hvad du har brugt af duftting på din krop. Så den er i hvert fald dejlig. Rigtig dejlig. Det kan jeg mærke. Den kan jeg mærke, at jeg selv bliver glad for efter sådan en varm sommerdag. Ja. Men Ilse, nu sagde du selv, at den her ikke er vegansk. Ja. Men hvorfor er det, du har valgt at udvikle dine produkter veganske? Jamen altså, nu har muligheden jo været der for, at jeg kunne gøre det, så der er jo ikke nogen grund til at tilsætte alt muligt krudt i noget, hvis jeg kan lade være. Nej, men det er selvfølgelig. Og som tiden er i dag, og alt skifter, så går folk efter meget vegansk. Ja. Så derfor har det været ualmindeligt passende, at mine produkter er veganske, og så synes jeg selv, at det er den vej, man skal hen. Det er klart. Ja, det er klart. Absolut. Jamen Ilse, jeg er jo sindssygt glad for at få lov til at stikke snudskaftet endnu mere ned i dine produkter og høre det med din egen stemme, fordi det har været rigtig, rigtig inspirerende. Og jeg ved, at du glæder dig til at se, hvad testpanelet på My Beauty Guide-appen siger. Ja, det kan jeg godt forstå. Ja. Men så er der egentlig bare at sige tusind tak, fordi jeg måtte komme. Jamen det er mig, der takker. Jeg håber, at I vil blive glade for det. Ja, det er jeg sikker på. Tak for det. Selv tak.